Simon! Simon! Prøv lige, kom her. Bring the boys to the yard, damn right. Hvad fanden laver du? For en højtaler, mand. Ja, højtaler. Til den 5. april, sgu da. Nej. Jo. Nej. Jo. Nå, til indgangen. Er du faktisk Nej, til, du ved, det der mobildiskotek der. Du kan sgu da ikke bruge dem her. Det er jo sådan nogle små bøsse nogen. Jeg har 2 af dem. Jamen det har jeg. Jeg har fået at vide, at de skulle spille rigtig godt, så har jeg fået lov til at låne dem gratis. Vi skal ikke give noget for det. Jeg har fået en anlæg til 140.000. Jamen har du fået lov til at låne det gratis? Nej, du har ikke kaldt det kæmpe fester. Jo. Simon. Prøv lige stop. Hey, folk, hvis de får nok at drikke, hvis de får nok at drikke, så skal det nok gå med de højtaler. Du kan sgu da ikke komme med sådan noget lort. Jo. Det folk betaler 50 kroner en træ. Du skriver der et kæmpe diskotek. Det er der jo også. Kom ind i kamp. Jeg har også fundet sådan nogle små... Selvfølgelig kan du bruge de højtaler. Nej, det kan du ikke for helvede. Selvfølgelig kan du det. Jeg har også fundet sådan nogle lamper. Vi betaler 50 kroner i entré for at komme ud til sådan en lort. Om jeg vil betale 100 kroner i en træ, så det. Altså. Nej, kom. Jo, jeg har fundet sådan nogle lamper og så anlæg, hvor siger, at bassen den pumper lige i maven på dig. Det er jeg sgu da ligeglad med. Det er sådan noget klassisk musik, vi skal spille, er det ikke? Er vi ikke enige om det? Det er vi da. Klassisk musik. Jeg har fundet det vildeste anlæg, jeg siger dig. Jeg skal bare høre klassisk musik. Klassisk musik? Jo, klassisk musik. Nej, jo, anlæg, ja. Det er de unge, vi vil have det er anlæg. Prøv at se her. Ej, et bøsseanlæg, mand. Hvad har du tænkt, at jeg skal smadre min ryg på det der, eller hvad? Det er mega bøsse. Helt seriøst. Det der, ikke også? Jeg vil ikke engang røre det. Jeg gider ikke at smadre det. Jeg er sgu da ligeglad. Jeg skal ikke bære rundt på det. Det skal jeg ikke. Jeg skal ikke bære rundt på det. Jeg er fucking ligeglad. Det der, det gider jeg ikke bære rundt på. Jeg skal ikke udlægge min ryg bare på grund af det her. Når jeg er sgu da ligeglad. Jeg skal ikke stå og løfte dem der deroppe på. Hvordan vil du løfte den der helt deroppe? Så skal vi også tage ud og lege kran og alt muligt andet. Bare lige 3 mand. Nej. 50 kilo. 3 mand, vi er 2, 1, 2, okay? Skal du høre her? Jeg gider ikke engang at høre det pis der. Hvad? Jeg gider ikke engang at høre det pis der, altså. Nej, jeg synes, det er sværere. Nej, det gider jeg. Jeg gider ikke engang at spilde min tid på det. Det gider jeg seriøst ikke. Hey pige, hvor har du været hen? Din røv, den er stor, jeg vil have den med hjem. Jeg er inde på klubben hver eneste dag, pilfingersag. Man kan ikke stole på en pige, men gør det ikke. Gør det da. Forestil dig, hvordan det bliver. For det første, de højtaler der, det er lort. Musik om højt. Det er jo ikke så meget musik. Kan du ikke prøve at forestille dig til det musik der, Simon? Hvad? Så står vi ude, ikke op? Så på dansegulvet, så står der en masse tøser og shaker og booty. Så kan vi stå og kigge på, at de ryster deres røv. Det er slet ikke det der, vi skal med den fest der. Det er ikke shake booty eller noget som helst. Det er sgu da det, vi skal for helvede. Nej. Ej, men du er kraftedeme. Du skal altså prøve at høre, det her, det er det musik, de unge, de vil have. Jo, du skal prøve at høre her, bare. Kæft, Simon, du gør det. Prøv at høre. Nej, det gør du. Kraftedeme ikke det. Nej, prøv at høre. Nej, jeg gider ikke høre den. Jo, det gør du. Nej, det gør du ikke det der. der. Nej, min søster mener. Nej, min telefon. Nej, du får fucking telefon, mand. Du kan gå, skrid, du får din telefon. Fuck min telefon. Nej, du får din telefon. Du